Hej Alex. Så der var nogle spørgsmål til rapporten, som vi ikke rigtig nåede at komme til bunds i, så derfor laver jeg lige den her video helt hurtigt, så I kan komme i gang med at skrive den. Det virker som om, I har styr på 95% af de spørgsmål, der er, men nu tager jeg den lige fra en ende af, så alle kan være med. Så til efterbehandlingen, så starter den egentlig med at sige, beregn stofmængden af sølvnitrat, som i den tilsatte volumen sølvnitratopløsning. Og de informationer, vi har, det er, at opløsningen, den var 0,05 mol per liter. Og så havde I jo tilsat en volumen, og så for letheds skyld, så siger vi, at vi tilsatte 0,10 milliliter. I skal selvfølgelig bruge de tal, I selv havde som jeres resultat. For at finde ud af, hvad stofmængden af tilsat sølvnitrat er, så bruger vi formen stofmængden af sølvnitrat er lige med koncentrationen gange volumen. Vi kan sætte vores tal ind. 0,050 mol per liter gange 0,10 milliliter. Og så skal vi huske at regne det her om. Og en milliliter, det er det samme som 10 i minus 3 liter. Nu kan vi taste det ind på lommeregneren. Så siger vi 0,05 gange 0,1 opløftet i minus 3. Og så kan vi skrive ind, at vi har altså 0,00005 mol sølvnitrat, vi har tilsat. Så det næste spørgsmål, hvor stor en stofmængde sølvioner er der tilsat? Og hvis vi prøver at kigge på vores resultat igen, så kan vi se, at vi har tilsat så stor en stofmængde sølvnitrat. Det vil sige, at når vi har vores reaktionsskema, så har vi jo, at sølvnitrat på fast form, det bliver opløst til sølvioner plus nitrationer i forholdet 1 til 1. Så for hver gang jeg har tilsat en formelenhed sølvnitrat, så har jeg fået frigivet en sølvion. Det vil sige, at stofmængden af sølvioner er også 0,505 mol, ligesom herop. Det næste, vi så bliver bedt om, det er at finde ud af, hvor stor en stofmængde kloridioner indeholder 1 ml tårer. Og så er det selvfølgelig øjenskyllevand, vi arbejder med her, fordi der var ikke nogen, der kunne græde så mange tårer. Og her der skal I så også tage hensyn til, at vi lavede den her 10-gangs fortynding, og det er der er en del af forklaringen. Så hvis jeg prøver at gå tilbage til PowerPoint og skriver her, kan vi lige sætte en ny slide ind her. Så prøver jeg at skrive lidt tekst. Der. Så vi ved, at stofmængden er tilsat sølvioner. For det var det, vi havde fra foregående slide. Det er lige med den stofmængde af kloridioner, der var i den milliliter opløsning, vi anvendte, eller vi undersøgte ved titreringen, fordi forholdet mellem sølvioner og kloridioner, når vi laver vores fældning, det er 1:1. Og så skal vi huske, at vi fortyndede 10 gange, så stofmængden af kloridioner, vi kan sætte et tal her, fordi det er, er den fortyndede udgave, og to tal her, fordi det er den ufortyndede udgave. Se, fordi nu har vi lige pludselig to stofmængder.
som vi skal holde styr på. Ufortyndet og undskyld. Der og N2Cl minus, den er så lige med det her tal gange 10, fordi vi laver en 10 gange fortynding, så vi har altså 0,00005 mol kloridioner. Og det var så i 1 milliliter af vores øjenskyllevæske. Så nu kan vi beregne koncentrationen. Det vil de jo gerne have, at vi bruger firkantede klammer. I 1 milliliter, så sætter vi tallene ind. Plotter vi den i lommeregneren. Vi skal lige huske at gange det her tal med 10, fordi vi tager hensyn til fortyndingen. Og så skal vi så dele det med 1 gange 10 i minus 3. Så den aktuelle stofmængdekoncentration af kloridioner, den er altså 0,05 mol per liter. Det var det, vores resultat sagde her. Godt. Så prøver vi at gå tilbage og kigger. Og her, der skulle selvfølgelig ikke have stået havvand, der skulle have stået øjenskyld eller tårer. Hvis alle kloridionerne stammer fra natriumklorid, hvad er så den formelle stofmængdekoncentration? Det er jo det, som C står for i tårer. Og så går vi tilbage og siger, jamen det her det er jo den aktuelle stofmængdekoncentration. Den formelle, prøver vi lige at indsætte en ny side her. Den formelle stofmængdekoncentration af sølv eller natriumklorid, jamen den må jo være det samme, fordi vi har, at natriumklorid, når det bliver opløst, så er forholdet mellem kloridioner her og natriumklorid her, det er 1:1. Så den formelle koncentration, den er altså også 0,05 mol per liter. Og så skal I jo selvfølgelig bruge jeres egne tal, siger jeg endnu en gang. Så spørger vi, hvad er massen af natriumklorid så i 1 liter tårer? Så det vi lige har fundet ud af her, det er, at i 1 liter tårer, eller 1 liter skyld, øjenskyld, der er der 0,05 mol natriumklorid. Så det skriver jeg lige her. I 1 liter NaCl er der 0,05 mol NaCl. Og det skulle selvfølgelig være i 1 liter og øjenskyld. Massen, den regner vi ud som stofmængde gange molarmasse. Vi har
stofmængden her, 0,05, den molare masse, den kan vi finde i det periodiske system, og den ender med at blive ca. 58,44 gram per mol. Så vi har altså 0,05 mol gange med 58,44 gram per mol. Så vil sige, at massen af salt i 1 liter øjenskyl, den er, hvad sagde jeg, 2,92 gram. Okay. Skal vi så bruge en side til. Så I kan godt se, at der er virkelig mange beregninger i det her. Og det tager sin tid at gå igennem det hele. Men nu kommer vi også til sidste beregning. For nu skal vi se på, hvad er masseprocenten i vores øjenskyl. Så det vi lige har regnet ud, det er, hvor meget vejer salt i 1 liter vand. Og massen af opløsningen, den er 1,0 kilogram eller 1000 gram. For der står jo i vejledningen, at vi kan sætte densiteten af tårer til 1 gram per milliliter, og i en liter der er der 1000 milliliter, så det må altså blive 1000 gram. Så vores C-masseprocent FNaCl, den er så lige med massen af NaCl delt med massen af opløsningen gange 100%. Sætter vi tallen ind, 2,92 gram delt med 1000 gram gange 100%. Det er 0,292 procent, hvis jeg ikke har regnet meget galt. Kan vi lige prøve at regne efter. Delt med 1000 gange med 100. Sådan. Så det er masseprocenten. Den kan man så sammenligne med det, der står bag på etiketten eller på flasken. Og jeg tror nok, at der stod 0,9%. Når jeg nu har fået et tal, der afviger så meget, så skal jeg så hen i min fejlkilde og prøve at forklare, hvad er det, der er gået galt. Her, der har tror jeg et eksempel, hvis vi siger heroppe, at jeg havde kun brugt 0,1 milliliter. I brugt noget mere sølvnitrat, så jeres resultat passer sikkert noget bedre overens. Men ellers så skal jeg hen og finde på nogle gode forklaringer på, hvad der kan være gået galt. Så husk igen, de her efterbehandlingsspørgsmål, de skal indarbejdes i de øvrige afsnit. Beregningerne, de kommer selvfølgelig fra af sig selv. De skal være i beregningsafsnittet. Og husk altid lige lidt forklarende tekst til jeres beregninger. Jeg håber, at det her det var en hjælp til, hvordan I kan lave de her beregninger. Ellers så må I spørge næste time igen.